Mit navn er Lise Nørgaard. Har de lyst til at sætte mig her ved siden af på bænken? Jeg er født her i Roskilde for næsten 100 år siden. Dengang var man vant til, at mænd gik på arbejde, og kvinder gik derhjemme og passede hus og børn. Men det skulle jeg ikke nyde noget af. Jeg ville ud og tjene mine egne penge, og det blev min far rasende over. Han gjorde, hvad han kunne for at forhindre mig i at få et job. Men jeg var stædig og blev journalist her i min elskede by. Jeg har skrevet bøger om mit liv, og jeg har skrevet tv-serien Matador. Den med Agnes Jensen og fru Fernando Møge og Maud, der lige går op og lægger sig. Jeg er nu ikke selv typen, der går op og lægger mig. Det hjælper jo ikke noget. Men jeg sætter mig her, når jeg trænger til et hvil. Ja, du er velkommen til at sætte dig her ved siden af mig. Så kan vi sidde sammen og kigge på mennesker. Det er tit sådan, de spændende historier kommer til mig. Alle mennesker har en historie. Hvad er din?